Vi har glemt at sige oh hej. Oh hej, hvad er det? Hej, hej, hej. Det er en gang. Bare vi har sagt oh hej, hej, hej. Oh hej, jeg siger det på engelsk. Oh hej, folkens, jeg er engelsk. Jamen, nu skal jeg kopiere kuglen, hva? Men vi kan jo videoen. Jo, det tager jeg godt. Jeg tager så endnu. Nej, læg den lige igen, jeg var ikke klar. 3, 2, 1, nu. Skal du den? Nej. Og det 3, 2, 1, nu. Skal du den? Nej. Kære Peter, ikke må være noget af kisten. 3, 2, 1. Det er bare fordi, at der må ikke må være noget af kisten, ellers kan man ikke kopiere. Everybody gains found. Die. Okay. Everybody gain. 3, 2, 1, nu. Yes, jeg fik også en. Yeah, 3, 2, 1, nu. Fik du den? Jeg fik en. Jeg vil også en. 3, 2, 1, nu. Måske nu. 1, 3, 3, 2, 1, nu. Måske nu. 2, 3. 3, 2, 1, nu. Måske 4, 3, yes. Jeg lægger først. Nej, du lægger bare først. 3, 2, 1, nu. Måske 3, 5, 3, 2, 1, nu. Måske 4, 5, yes. 3, 2, 1, nu. Og du 4. 8. Tak, Gunpow. Tak, Gunpow. Skal vi ikke lave Gunpow nu? Lad mig til en ting. Nej, ikke lige nu. Hvad skal vi lige have? 100. 3, 2, 1, nu. 100. Hvordan synes du? Jeg spørger først dig. Okay, 6. 10. Yes. Du ligger først. Hvad skal vi have? 114. Nu. 114 gunpow. Hvad skal du? 8. Jeg siger nu 8, jeg fik 10. 3, 2, 1. Nu. Hvor meget du? 12. 11. Yes. 23, 3, 2, 1, nu. Hvad skal den her video hedde? Nå, men du. Hvor mange du? 12. Er det 14? Og jeg lægte. 23, 3, 2, 1, nu. Nu skal jeg først hen, lige 30. Hvor mange fik du? Jeg fik 11. Jeg fik 19. Du ligger først. Sådan ligger. Ligger. Jo, jeg skal til at give 6. 3, 2, 1, nu. Man fik du? 6. Jeg fik 4, men vi skal holde knappen inden. 3, 2, 1, nu. Hvor mange fik du? 0. Det er fordi, du skal holde knappen ind. Nej, det behøver sgu ikke. Jeg kan ikke bevæge min skærm. Nå, men jeg lægger bare en. 3, 2, 1, nu. Hvor er det 0? Vi skal 34, så vi laver. Hvad fik du? 13. Jeg fik 30. Nej, 32. Hvad er det? Hvad er det?